Nu er vi klar. Velkommen til. I dag skal jeg lave en lille ting og vise jer noget. Man skal i hvert fald ikke kigge særlig meget på internettet for at få ud af, at det er blevet ret populært at lave sådan en omgang pasta med noget bakt feta og nogle tomater. Så det vil jeg faktisk prøve at gøre også. Og jeg vil vise jer et lille... Det er ikke et hack. Men en lille ting, som er rigtig godt bagefter. Det er jo egentlig bare feta, tomater, og så har jeg valgt at tilføje lidt løg, og der kommer også lidt hvidløg. Og så har jeg valgt at tilføje lidt sådan nogle grillede peberfrugter, bare for at give det lidt ekstra. Så noget salt og peber, noget oregano, og så en lille smule olie og noget balsamico. Mere er det ikke. Jeg synes, det ser ret lækkert ud, når de laver det, men vi ved også bare, at du kan lige bygge et lille lag af smag mere ind i det, uden at det bliver sådan rigtig svært. Altså, de her to har du nok på lager, og de andre ting skulle du alligevel bruge i forhold til opskriften. Så fandt jeg så nogle grillede peberfrugter. Herregud, altså, det var nogen, jeg havde på lager, fordi at jeg havde brugt dem til et fotoshoot til noget andet. Så jeg tænkte, ved du hvad, det kører lige ind i regnskabet her, fordi så får jeg dem også brugt. Min tanke er også, at de måske kan give en lille smule konsistens til retten, fordi jeg tænker lidt, at hvis det bare er tomater, der er blevet bagt, og så med feta og oregano, så er der bare ikke særlig meget i det. Så er det sådan lidt cremet i cremet. Så i stedet for, så vælger jeg lige at have de her peberfrugter med, der måske giver en lille smule bid og løgn også. Så det er jo faktisk hele kongstanken i forhold til det her. Og så i hvert fald, så er planen også, at det her, det er et af de her måltider, du kan lave til dig selv. Altså, jeg har sendt min kone på juleferie. Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg har sendt min kone på vinterferie med ungerne, og så er jeg alene hjemme, og så gider jeg faktisk ikke lave mad. Så for mig er det ret fint, hvis aftensmaden kan blive overstået sådan mere eller mindre. Ja, på ingen tid. Så det her, det er jo sådan et one pot wonder, hvor der så lige kommer nogle kogte pasta oveni, der bliver vendt rundt i. Men vi skal kigge på det her. Fordi jeg har fået det her system fra Svilling. De har lige udviklet. Det er egentlig et vakuumsystem, men det kommer vi ind på bagefter. Men det gode er, der kommer både poser, som man er vant til vakuum, men også de her fade med låg på, som kan gå direkte i ovnen, så du egentlig kan lave det hele sådan på én gang. Og det gør jeg faktisk. Jeg starter med at placere 150 gram feta. Gemmer det her. Så har jeg bare 100 gram tomater, måske lidt mere. Og de er vasket allerede. Jeg lader stilken blive på, men jeg fjerner den, inden at vi skal spise det her. Jeg kan så godt lide, at der er lidt fyld i. Det er sådan helt fuldstændig plain grillet peberfrugt. Der er cirka et halvt glas her. To fede hvidløg og et løg. Og grunden til, at jeg har valgt at putte løg i, det er jo, at løg bidrager også med en lille smule dybde, når de bliver grillet. Så jeg synes, at det giver lige lidt ekstra til retten. Det er jo ikke, det er jo bare et løg, og I kan også bruge almindelig rødløg, men ja, eller almindelig hvidløg. Men nu havde jeg jo lige det her skærebræt, hvor det passede til farven, så man kan sige, det var meant to be. Og hvidløg, det skal bare skæres ud i. Den helt små. Så ja, det var lidt 12 til den. Tynde skiver. Sådan. Fordel over. Og det vil godt ligge op i toppen, så det bliver en lille smule brændt først. Men nu har vi selve grøntsags- og ostedelen her. Giver lige en gang olivenolie. Sådan 2-3 spiseskefulde. Lige en lille smule balsamico, fordi når det får lov til at koge ind, giver det sådan en dejlig dybde i smagen. Altså, der er en spiseskefulde her. Plus salt og peber. Sådan der. Og hold lidt igen med fetaen, eller hold lidt igen med salt, fordi den er faktisk, sådan noget feta er forholdsvis salt i forvejen. Lige en god teskefuld oregano. Så skal du ikke gøre mere. Så skal du bare i ovnen. Cirka 20-25 minutter ved 200 grader varm luft. Så kan du koge noget pasta imens, og så er der ikke så meget mere at gøre. Og de 20 minutter, de passede faktisk rigtig godt
med det her, der lige skulle være færdigt herinde. Og værsgo. Det, der så er tanken, det er, at jeg tager lige og løfter. Altså, det ville jo faktisk være nemmere at bare tage tomater, som ikke sad fast på rank, eller hvad hedder jeg, stilten. Men jeg synes, det giver faktisk lidt ekstra smag. Nu er vi her. Tænk så, at det skulle lade sig gøre. Og ned i vasken, så man slet ikke kan se, det er været der. Og så kan man se her, fetaen er jo bagt. Så moser vi lige det hele sammen. Sådan der. Et voilà. Tada pasta sauce. Kogte pasta her. Det gør faktisk ikke noget, hvis der er en lille smule væske ved. Det kan være med til at jævne sovsen, fordi der er forholdsvis meget stivt i sådan noget kogt pasta. Og jeg kommer til at koge alt for meget, så der bliver nok også et eller andet, vi kan lave til ungerne i morgen. I hvert fald, så er der her billig mad til en masse dage. Og den skal jo så lige køres rundt. Ej, det går dårligt. Fordi jeg har valgt at afskære mit køkken her i forhold til, hvad der er. Så kunne det være meget smart, hvis jeg faktisk havde en skeagtig, men den er på den anden side af bordet. I hvert fald, så er der verdens måske nemmeste pastaret klar til jer. Og så til den hårde dom. Fordi altså, det kan ikke passe, at der er så mange mennesker i hele verden, der laver det her, hvis det ikke smager godt. Jeg synes faktisk, det overrasker lidt. Det er ikke helt så samt, som jeg havde forventet. Men til gengæld, så synes jeg også, det er lidt det løg og hvidløg, der gør det. Så gør dig selv den tjeneste at komme løgn i. Du kan argumentere for, om du gider at putte de der peberfrugter i, men nu havde jeg dem, så gør det. Samme hvis du har et halvt glas oliven, eller har skokhjerter, eller soltørre tomater, kom dem med. Det giver lidt ekstra smag, eller for den sags skyld, lidt bacon. Sørg for, at det ligger ovenpå, for så kan du lige mase det ned i. Men jeg synes, det smager overraskende godt. Og hvis man tænker på, hvor lidt man har svinet, så er det jo næsten endnu bedre for sådan en gut, som er alene hjemme. Altså, jeg hader simpelthen at vaske op. Det er det værste, jeg ved. Så det er rart, at der faktisk bliver taget hånd om det. Jeg er glad. Så var der jo det, jeg gerne vil fortælle jer. Og man kan se, jeg er ligesom noget, altså jeg er alene, så jeg kan jo sådan set ikke spise alt det her. Så er der det nye Fresh and Safe, som Tvilling har lavet. Og det er jo faktisk, jeg vil ikke promovere det, jeg vil bare gerne vise jer, fordi jeg synes, det er smart, og det har allerede fået en ret stor plads i mit køkken i forhold til madspild. For det er jo sådan, at hvis du vakuumpakker din mad, altså hvor der ikke er noget luft under tryk, så holder det op til 5 gange længere. Og det der er ved det, jeg synes nogle gange, at det faktisk er en lille smule besværligt, at skulle hente en vakuumpakker ned i skuffen og sætte den til, finde en pose, der passer og komme i. Det her, det er ikke svært. Den får på 2 måder. For det første, så er der jo den her, der er oven på fadet. Så ligger du låget på. Ikke noget med ledninger. Trykker her. Og hvis det ikke er sat oven, jo, det var den. Så er der bare kom i. Så er det ikke den her tilbage i skuffen. Det der også er ved det, du lader den bare op, så du slipper, du lader den op via USB, som du oplader din telefon og alt muligt andet. Og den holder altså ret langt, så det er altså lige til at gå til. De kommer med poser, og de ser normalt, det larmer. De kommer i de her poser. Og i forhold til de normale vakuumposer, man bruger, så er dem her genanvendelige, så det er egentlig bare at lukke til her, sætte den på og vakuum. Så åbner du igen, og så kan den genbruges op til 30 gange. Ret ofte så er den jeg med at smide, eller det gør alle. Når du har brugt en vakuumpose, så ryger den ud, og det er jo tosset kun at bruge dem en gang. De koster lidt mere,
Men heldigvis kan du faktisk få et sæt med vakuummaskinen, nogle poser og nogle bokse. Det er ikke lige den her boks, det er en anden boks, som er et ret billigt sæt, hvor du får det hele sådan en startkit. Og så kan du egentlig bare køre på. Jeg synes, det giver god mening. De får selvfølgelig også, altså boksene får også i mindre, så hvis du har en gang guacamole i overskud, så kommer du bare i den hjem. Så det er et ret fornuftigt system, både fordi din mad holder længere, fordi du kan genbruge poserne, og fordi det er nemt. Og det fede er, hvis jeg skal have det til frokost i morgen, jeg kan forestille mig, at det bliver sådan lidt pastasalat-agtigt. Jamen, så åbner jeg bare ventilen her. Hoppa! Hvordan kan jeg sige igen? Bare rulle. Åbner jeg bare ventilen, tager det, jeg skal bruge, og lige sætter min ventil lige igen. Og lukker til. Der er ikke en stor brugsanvisning mere, for det kræver ikke meget mere end det her. Færdig. Ej, okay. Måske kræver det et kørekort for mig, men det er så mere min ting. Det er da også smart. Du kan få vinkapsler til, så du sætter, hvis du kun drikker en halv flaske vin, sætter du kapslen på, laver vakuum. Og der er madkasser, der er plastik, der er det hele vejen rundt. Og hvis du læser lidt mere nede i beskrivelsen, så vil jeg sige, jeg vil godt udlove til en startsystem til alle dem, der sender en kommentar herinde jo. Det er, vi taler YouTube her. Find mig på YouTube, skriv en kommentar, så trækker jeg lod. Jeg skal nok skrive, når jeg trækker lod, for jeg skal lige finde ud af, hvornår den kommer op. Men cirka en uges tid efter, den er kommet op, så laver vi den første giveaway på sådan et sæt her. Velbekomme. Nu vil jeg spise aftensmad.